tjekke, hvad der var, der røg ud af Werners bil? Ja. Er det bare en sprinterboller? Ja. Okay. Så nu røg han i sandkassen. Ej! Ej, Werner! Vennes! Oh, så næste gang til løb, så skal vi altså have en, det hedder noget, på spandler, så den er bag den bil. Ja. Han på spanden med, så der kan lave det selv. Det er derfor. Ja, der er det.